nu. Goddag alle sammen, Brise her. Velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Og velkommen til min nok første prank. Jeg er lige kommet en tur hjem fra Norge, hvor jeg har været de sidste par dage, hvor jeg har lavet noget rigtig, rigtig sjovt. Jeg ved ikke, om I har set den video med Messi og Ronaldo, jeg lavede, hvor mig og min makker, vi spiller fodbold, mens vi får stød. Men noget vi ikke fortalte jer, det var, at der er flere niveauer med det her stød. Det vil sige, at du kan sætte niveauet op, så det bliver stærkere og stærkere. Vi havde den sådan nogenlunde midt i, så der var lidt styrke på, så det godt kunne mærkes. Men det kan gøres endnu værre. Og der er en YouTuber i Norge, der hedder Peter, som er gode venner med min kammerat deroppe, som ikke kendte til det her. Så vi spurgte, om han ikke havde lyst til at være med i en video. Og så lavede vi en lille prank på ham, fordi vi satte hans meget højere op end vores andres. Så han fik lidt mere stød. Men grund til, at jeg laver introen her, det er fordi min intro fra Norge, den blev væk. Fordi min kammerat har en hund, som åbenbart spiste mit SD-kort. Så heldigvis var det kun introen, der røg væk. Så nu tager vi tilbage en tur til Norge, hvor I får lov til at se mig og min makker prank en, der hedder Peter. Og give ham en masse stød. Det er vildt sjovt, se det her. Men hvad Peter ikke ved, det er, at der er flere forskellige niveauer på den her. Og det mig og Anders lavede, da vi lavede en anden video, der havde vi den ikke så højt op. Der havde vi sådan i midten. Men Peter, han kan simpelthen få den op til en 5'er. Men han aner ikke, at der er flere niveauer på den her. Så han tror, at den er lav. Men Anders, han får den lav, og Peter, han får den helt dyr. Så venter på Peter, og så går vi i gang. Så er Peter kommet frem. Peter? Yes! Du får debut på dansk YouTube i dag. Og Anders, du har været med før, så Anders, du får bare lige hånden her. Vi skal have gang i en lille sjov udfordring. I to, I kommer til at dyse mod hinanden. Jeg kommer til at være dommer og ham, der skal trykke på knapperne. For det, de har her, det er noget, der kan give stød. Så de får den her rundt om benene, og så kan jeg trykke på en knap. Og så får de stød, og så skal de dyse mod hinanden i flere forskellige ting. Men den første udfordring, der skal I skal egentlig bare lave en masse tricks. Så bedømmer jeg, hvem der har klaret det bedst. Og I skal bare give en gas, og så må jeg give jer stød undervejs. Jeg tænker, skal vi ikke have en sten, saks, papir, hvem der får lov at starte? Sten, saks, papir. Oh, yes, champion! Peter bestemmer. Anders starter. Om vi starter, yes. Of course. Who else? Anders får dem på, og så går vi i gang. Så har drengene fået stød på benene, og så skal de stødes. Så er vi klar. Anders, han er første mand på gulvet, som man siger, og jeg har to remoter her, som forhåbentlig skal give Anders lidt stød, og vi kan trykke på den ene. Nej, hvor er det så? Nej! Så gjorde det. Anders, vi skal have nogle. Okay, nu venter jeg lige lidt. Så, giv den gas. Giv den gas. Er du klar? Er du klar? He's ready. Oh my god. Det var ikke så mange tricks, Anders han fik lidt. Så er det Peter. Er du klar, Peter? Oh shit! Oh shit! Oh, jeg er skudt! Oh, herregud, Stop. Peter, kom nu op. Peter, kom nu op. Åh, oh, fy f***! Åh, oh, fy f***! Hvad er min mave, kan jeg ikke være? Ja, nu! Væk! Væk! Drenge, jeg vil sige, der var ikke nogen af jer, der var helt skarpe. Når I får stød. Jeg ved, I er gode ude, men med stød, der var ikke nogen af jer, der var skarpe. Så jeg tænker, I får en uafgjort her, og så må I afgøre det i de andre konkurrencer. Nu skal vi videre til det næste udfordring, som er en straffesparkskonkurrence. Jeg tænker, I får, hvor mange skud vil I have? 3, 5. Det er det, jeg holder med. De får 3 skud hver. En på hver fod, og så er det bare den, der scorer flest, der vinder. Er det sten, saks, papir, hvem starter igen? Stein, saks, papir.
Nej! Peter, vi startede den her gang, så... Peter, på med tingene, så lander vi op, og så... Så skal der skydes. Så er vi klar. Peter starter med at skyde, han har 3 skud, Anders han går på mål. Og så den, der scorer flest, vinder. This is just a test. Ja. Fuck you. Oh. 5 styrken. Han kommer til at blive helt færdig nu. It didn't work. Prøv at se nu. Oh. Okay, Peter. Oh. Yes. Yo. Kom igen. Kom igen. Jeg når, så jeg ser. Nå er jeg lei. Nå tar opp til det her. Dere, se nå. Nå skjer det, ok? Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg ikke kan trykke på dem så mange gange, men det er ikke altid, han får stødet, når jeg trykker. Men han fik altså en ordentlig omgang i stedet. Bare vent til den sidste runde, så kan det være, vi skruer lidt mere. Det er lidt tyndt for. Så er det Anders tur. Anders, er du klar til at sparke? Jeg har controllerne her. Peter, gå ind på mål. Oh. Og så... Men Drisse, kan jeg prøve en gang? Nej. You can push this one. Hvordan gjør man det? Er det den der? Nej. Som I kan se, Anders den er altså kun på 2. Det vil sige, han får ikke lige så meget stød som Peter. Derfor Peter han har ingen anelse om, vi laver en prank på ham. Det her, det er så meget sjov, sjov prank. Når man endelig skal lave en, så er det meget sjov. Er du klar, Anders? Jeg er klar. Nej! Som I kan se, så gør det ikke lige så ondt som på Peter. Vi skruer lige en op. Nu får han lidt hård. Er du klar? Nu får han lidt mere stød. Det blev til en... var det 3-2? Anders scorede på alle, og Peter han brændte på den, hvor han ikke fik stød. Ikke stød til gangen. Men det betyder, at der står 1-0 til Anders, men vi skal selvfølgelig lige have en mere. Det kan være, Peter han kan nå at udligne. Så er vi klar med den tredje og den sidste udfordring, som bliver en 1-1 kamp. Så det vil sige, at I kan selv afgøre det. I spiller til 3 mål, og måden man scorer på, målene de er ikke så langt fra hinanden. Så måden man kan score på, det er at drible den anden. Det vil sige, man må ikke bare sparke den ind. Hvis man er først forbi modstanderen, så må man gerne sparke. Mm-hmm. Det er en af reglerne. 3 mål. Sten, saks, papir. Hvem der får lov at starte? Stein, saks, papir. Nej! Yes! Peter får bolden. Så gør vi det. Der er et... Der er et lille strafslag til Anders. Sådan er det, når man taber i Sten, saks. Så er kampen klar, og Peter han får lov at starte. Skal vi lige se, om der er gang i Peter? Er du klar, Peter? Nej! Prøv at se på Anders nu. Nu lader vi lige score mål nu. Nu gør vi det stille og roligt. Lad mig lige score. 1-0 til Anders. Nej! Ja. Åh, godt lavet, Peter. Yes. Nej. Til sidst, jeg aner ikke, hvad for en jeg trykker på. Slut med dem her. Jeg tror, de har fået nok. Peter, han er helt færdig. Peter, han har det ikke så godt. Nej. Han er helt værdig. Anders, hvordan har du det? Nej, det går bra. Han er større end Peter, så kan han tage imod flere stød, end Peter han kan. Vi har en lille afsløring. Ja. Der er faktisk forskel på niveauerne. I når det mere højere styrke på niveauet. Nej! Så jeg. Anders styrke, den har været på 2 hele vejen. Din var helt oppe på 5. Nej!
Jeg tror vi giver Peter sejren. Ja. Selvfølgelig. Jeg har kendt os. Første prank jeg har lavet på YouTube. Jeg ved ikke om det var en rigtig prank. Vi synes bare det kunne være sjovt. Det var min første prank på YouTube, så du blev den første der blev pranket. Last maybe. Vi siger tak for i dag. Vi vil sige tusind tak fordi I så med. Giv gerne videoen en like hvis I kunne lide den. Husk selvfølgelig at abonnere på kanalen. I kan også gå ind og følge de to drenge her, hvis I synes de skal have lidt kærlighed efter de har fået lidt stød. Der ligger nogle link nede i beskrivelsen. Tusind tak fordi I så med, og så ses vi bare i min næste. Husk selvfølgelig at give videoen en like, hvis I kunne lide den her lille prank. I kan også skrive ned i kommentarfeltet om jeg skal lave flere pranks mod Peter. Eller nogle helt andre. Why always me? Vi ses.